Hej og velkommen til Sunde Skoleliv. Mit navn er Nanna Paarup. Jeg har arbejdet med kompetenceudvikling for lærere, lærertrivsel og mere udviklet læringsmiljøer de sidste 16 år. Derudover har jeg udgivet mere end 15 bøger om emnet. Jeg er virkelig optaget af at skabe de bedst mulige læringsmiljøer for både børn, unge og voksne. Og det er for, at alle skal kunne trives i de mange læreprocesser, som hverdagen byder på. Om det er engagerende undervisning, om det er de professionelle samarbejde, om det er de små greb som hjernepauser, storytelling og samarbejdsøvelser. Alt sammen det, der kan være med til at øge energien, engagementet, fokus og dermed trivsel og læring. I mit samarbejde med Rikke, der tager vi fat et andet sted. Her arbejder vi med elevforudsætningerne. Og det gør vi, fordi der er alt for mange unge, der mistrives, og alt for meget undervisning, som ikke kommer til at handle om det faglige, der var tænkt som fokus. Vores mission er at hjælpe jer til at arbejde mere bevidst med det bæredygtige sundhedslederskab. Eleverne skal inddrages, for deres sundhed er ikke en selvfølge, men det er en forudsætning for at skabe fantastiske læringsmiljøer. Læs mere på Sunde Skoleliv og kontakt os, hvis du vil vide mere om, hvordan vi arbejder.